Det, der gjorde, at jeg kom ind og sidde, det var mit kokainmisbrug. Og efter jeg holdt op med mit kokainmisbrug, så er der også mange ting, der ændrer sig. Så jeg behøver ikke være kold og sådan noget mere. Så jeg har fået mange følelser og tanker op, efter jeg holdt op, og især efter jeg begyndte at åbne mig over for folk og fortælle, hvad jeg føler. Jeg ved godt, hvad jeg skal. Altså, jeg er i gang med min uddannelse nu, og når jeg er færdig med min uddannelse, så starter jeg selvstændig, og så vil jeg sørge for, at der er nogle andre mennesker, der også får arbejdspladser, så jeg også kan gøre noget godt. Før i tiden der var jeg voldelig og blev hurtigt sur og kastet med ting, og altså, jeg smadrede tingene omkring mig. Men det gør jeg ikke mere. Altså, bliver jeg sur, så bliver jeg bare sur, som man nu gør, så det er det. Vi bytter faktisk nu. Fordi jeg ved, du kan. Da jeg var kriminel, der tænkte jeg, at jeg ville sgu være en af de hårdeste typer, der er. Altså, jeg vil virkelig være den, som folk tænker, nu kommer ham der, og han er bare farlig. Altså, jeg var den, der ville have så mange penge. Jeg var den, der ville have fede biler. Jeg ville være den, der havde den lækreste blondine med de store silikonbabser ved siden af mig. Altså, det hele, det skulle bare køre, ikke? Men det sjældent, det kommer til at blive sådan. Højre ben. Prison Smart, det er det, at det ændrer simpelthen alle de tvangstanker og følelser, du har, som der gør, at du selv føler dig dårligt tilpas, og gør, at du gør nogle andre folk dårligt tilpas. 3, 4, 5, 6. Altså på den måde, du lærer at trække vejret på, og der kommer du virkelig ind i dit indre, og får ligesom renset helt ud. Du får renset alt ud, hvad du har derinde, som der ikke skal være der. Jeg var på vej til at lave selvmord, inden jeg mødte Jacob, så jeg tænkte, hvad fanden skal man med livet, og jeg prøvede også en enkelt gang at gøre det, hvor det gik galt, men altså i dag, der tænker jeg, at det var egentlig dumt. Til hverdag, så jeg er gladere, og jeg er bedre til at sige tak og være taknemmelig over for ting. Nu, når jeg får noget, så får jeg sådan helt lyst til at give noget tilbage også.